Sidste gang på Christianshavns Kvarter begyndte vi at se på at holde bier i byen. Vi var taget på besøg hos Leif og Rikke i Saltø ved Næstved, og inden vi tager ind og ser, hvordan honningen høstes fra bistaderne i Christiania, slutter vi lige besøget af i Næstved med lidt forklaring om, hvad der i grunden er i et bistade. Nu har vi jo set hen ved kasserne, hvordan det er et opstablingssted, det her. Det er ikke sådan, nogle steder kan man også godt se de der træhuse. De er knap så høje, men det her det kan vi bygge ud efterhånden, som bifamilien den vokser. Og vi mangler her bunden, hvor de går ind. Bien kommer flyvende, og så kan den gå ind igennem bunden og gå op på de her rammer heroppe, hvor den afsætter sin honning. Og det er det, jeg er lige ved at lave de nye rammer her, hvor man sætter de nye vokstavler ned på her. Og får sat dem ned i bistaden, så der sidder sådan en hel masse rækker, hvor de kan dels sætte deres yngel, og så kan de afsætte honning. Men de skal bygges færdigt. Det er jomfrutavler, dem her. De er kun lige fortrykte og forpræget med de der sekskantede celler, som det system, de bygger i. Og det foregår jo ved, at vi på rammen her sætter tråd rundt, fast på det lille søm og igennem derovre af. Og så skal vi så have den der jomfrutavle sat på her. Det er sådan en voksplade, der er forpræget med de der sekskantede celler på. Nu klipper vi lige hjørnerne af, for det er sådan nogle afstandsklodser, der skal sørge for, at tavlerne hænger med den rigtige afstand, så de der bigange, som man kalder det her, inde i tavlerne, at de kommer til at have den rigtige afstand, så de lige kan gå imellem dem, når de skal ind med deres honning, eller de skal have lagt deres yngel. Og nu er vi jo, vi er jo kun nogle små hobbyavlere, så vi har ikke altid det helt rigtige udstyr. Men vi har sådan en lader her, den kan bruges om vinteren, når bilen den mangler strøm også. Så sætter vi lidt strøm på her, så varmer det tråden en lille smule op. Og nu kan vi begynde at se, nu begynder det at komme igennem her på tavlen. Der går lige et lille bit øjeblik. Sådan der, synes vi, den sidder godt igennem. Så tager vi strømmen fra igen. Så sidder den fast? Ja. Så er den klistret på, og så er den klar til at blive sat i vores magasin igen, og kan komme hen i bistedet til bierne, de kan sætte noget ind i det. For en 3-4 år siden var der nogle bier, der stak af fra mig. Der var en sværm, der satte sig op i et træ, og efter at have siddet der et stykke tid, så var de spejderbier, som der følger med ud, der havde de fundet et hul og er flyttet ind og bor deroppe i muren. Og det har de gjort 3-4 år og klaret sig selv. Og endelig synes jeg jo, at det er lidt sjovt, at de klarer sig glimrende uden biavlerens indblanding. Godt. Så hvis vi ligesom skal opsummere, hvad vi så her, så var det, at vi har en dronning, der lægger æg. Og der er ikke samlet ret meget honning, men de er i gang. Og det skyldes nok det dårlige vejr, det der vekslende sol og regn, det har været her på det sidste, hvor de ikke kan nå at samle mere andet end det, de selv kan spise. Så er vi faktisk tilbage i byen igen, og det skulle man måske ikke tro, men vi er mindre end en kilometer fra Rådhuspladsen i luftlinje. Vi er i Christiania hos Claus, som også holder bier herinde i byen, og der har vi fået lov at kigge med. Han skal nemlig høste i dag, altså slynge honningen ud af tavlerne, og der skal vi lige samle lidt sammen, fordi bierne står lidt fra, hvor vi er nu. Altså i bistedet, vi ser her, der er der jo tre kasser i den ene. Det er en sværm, jeg har fanget i løbet af året, som er en familie for sig. Og så er der fem kasser i den anden familie. Den værste fjende af bierne, det er jo bierne selv. Det er nabobierne. Så og når man tager honning fra, så er hele bifamilien åben og sårbar. Og der kan nemt være, at nabobierne tænker sig, nå, fint nok, god mulighed til at snuppe noget her. Og der skal man gøre det lidt lettere for dem at forsvare sig ved at indsnævre flyvespalten lidt. Og det er de der pinde til. Dem putter man ind i flyvespalten, så den bliver lidt mindre. Den overordnede plan det er, at vi tager kasserne af, tager dronninggitteret af,
putter foderpladen på, putter foderspanden ovenpå, og så tømmer vi kasserne for bierne, tavle efter tavle. Så tager vi det med hjem og slynger. De der foderspande, de har bare et låg, hvor der er boret en masse små huller i. Og så når man fylder noget sukkervand i, og så putter låget på, så presser man luften ud og vender den på hovedet og slipper. Og så dannes der et lille vakuum, så det drypper ikke ned af sig selv. Så er det bierne, der selv henter det der sukkervand ned. Så spanden står sådan set oven på bierne med bunden i vejret. Jeg ville aldrig kunne finde på at være biavler uden dragt. Det er der nogen, der gør, ikke? Men så har den jeg ikke. Det her, det er det, man kalder en perfekt honningtavle. Når den er sådan, så hvid som den her, så betyder det, at der har ikke været yngel lige før. Der har kun været honning i og ikke andet. Og den er forseglet over, det er hele tavlen, der er fyldt ud, ikke? Så det er mums. Der bliver trang med plads, så der hænger typisk sådan et biskæg udenforan. Altså om natten, så er der ikke plads til dem alle sammen. Det er også derfor, jeg lader dem overvintre på to kasser. Det ser ikke ud, som om dronningen er heroppe. Der er i hvert fald alle de tavler, hvor der har været yngel, de er tømt for yngel, og de er fyldt med honning nu. Den er godt nok ikke helt forseglet, men det må lige finde ud af, om den er moden nok. Men skal jeg passe på med, at man ikke tager, når man tager uforseglet honning, så er den enten moden, og den er lige ved at blive forseglet, eller også er den ikke moden. Og så er den faktisk for våd. Et honning er en fødevare, der er ubegrænset holdbart, hvis man opbevarer den rigtigt. Altså man har fundet honning i egyptiske pyramider, der var spiseligt. Men det kan kun holde længe, hvis dens fugtprocent er under 20%. Hvis den er over 20%, så er der nogle gærceller, der kan blive aktiveret. Og så går det hele i gæring. Så holder det ikke så længe. Så derfor skal man sørge for, at det kun er moden honning, man tager fra. På en fyldt honningtavle er der sådan cirka 2 kilo. Honning. Det svarer til, altså nu er det her jo ikke en fyldte honningtavler, det er jo, altså når de er så mørke som dem her, så er det tavler, der har været ynglet på. Og nu er de fundet ud af, at vi er ikke under angreb længere, vi bor der, og der er foder, og alt er fint, ikke? Og vores dronning er der også, og det jeg gør nu, det er, at jeg skræller vokslågene af tavlerne. Bierne de modner jo honningen og sørger for, at den får det vandindhold, den skal have, nemlig under 20%. Og når den har nået det, så sætter de et vokslåg på for at sørge for, at den ikke suger fugt til sig.
og dermed kan gå i gæring. Så inden man slynger, så skal man tage det her vokslåg af, så honningen kan komme ud af cellerne her. Det er et ret møjsommeligt arbejde. Ja, voksen, det er noget, bierne selv producerer. Det er, de har nogle vokskirtler på bagkroppen, hvor de ligesom sveder voksen ud. Det er deres byggemateriale, som de bruger til at lave cellerne og låge vokslågene. Så, når tavlen så er skrællet færdig, så ryger den i slyngen. Så når jeg har tre tavler i slyngen, så begynder jeg at slynge. Man må ikke dreje den for hurtigt i starten, fordi ellers knækker den tavlerne. Fordi der er jo celler til begge sider af tavlen. Og de celler, der på den indvendige side nu, de presser jeg så på midtervæggen. Hvis jeg slynger for hurtigt, så kan den knække. Så nu slynger jeg bare lidt ud af den ene side. Og så skal jeg vende dem en efter en. For ligesom få honning ud af den anden side. Den der lyd der, det er bare det bedste. Den der ligesom, når honning klasker på den der blikvægge af slyngen. Som sådan en varm sommerregn på et bliktag. Dine bier har stukket folk, og folk har klaget over dem og synes, at det er for galt at have sådan noget i byerne? Nej, slet ikke. Slet ikke. Altså, jeg har dem selvfølgelig også et sted, hvor der ikke er så meget trafik. Ikke? Altså, man skal altid sørge for, at der, hvor man har dem stående, at der er en eller anden form for hegn eller hæk eller noget, der er et par meter høj, så de flyver hen over det. Så er de jo væk fra der, hvor menneskerne er. Generelt så kommer bierne jo ikke i nærkontakt med mennesker, i modsætning til hvepse. Der er mange mennesker, der forveksler bier med hvepse, eller ikke kan skelne hvepse for bier. Ja, når vi nu har slynget honning ned i den her beholder, så er den jo løbet igennem et groft ti, men den skal filtreres en gang til igennem et lidt finere si. Og det gør vi så her. Så det er sådan lidt det flotteste billede under hele høsten, når det er sådan det flydende guld, der kommer ud af tappehanen der. Og så tapper vi honning her. Jeg måler og vejer ikke, hvor meget der skal være i. Der er som regel altid lidt mere i, end der skal være i, men fuck det. Så er der også en bagside etiket, så man ved lidt om, hvad det er, man optager her. Så der er Christiania honning. Nå, så bliver det spændende. Mm-hmm. Fantastisk. Tillykke med det. Cool. Det gør det, ikke? Jeg synes, at den smager altid bedst, når den lige er blevet slynget. Ja. Fantastisk fin struktur, ikke? Mm-hmm. Men tak fordi vi måtte kigge med. Ja. Det var rigtig spændende. Ja, det var hyggeligt.